Velkommen til Ytringspligt. Jeg hedder Alexander Valøer, sammen med mig som altid. Lars Kriminel Krav Andersen, og denne uges afsted Ytringspligt er sponsoreret af virksomheden Mine Arvinger. Lars, ved du hvad der splitter familie ad? Ser med et uh, smil på læben, en eller anden årsag. Det gør ja. sølvtøj. Intet som sølvtøj splitter familie ad. Intet som sølvtøj. Usikkerhed om, hvem der skal have hvad. Jeg kender en, som havde en mor for der døde, og det splittede hele familien ned på grund af en pladeafspiller. Fucking pladeafspiller. Det er det værd. Det er helt klart det er værd at ødelægge sin familie på. Hvis du går ind på ydringspligt.com/av, altså A R V, så kan du booke en gratis rådgivningssamtale hos mine afhængere. Hvis du øh, hvis der ikke styr på testamentet, risikerer man at arven fordeles til statens fordel. Statens fordel, så du kan minimere din betaling til staten, hvis du får mormor med til at, øh, at snakke om arv. Ja. Så øh, undgå splide i familien og undgå at staten arver dig. Gå ind på ytringspligt.com uh, skrådstreg af, uh, så uh, hjælper du med at støtte ytringspligt podcasten, og du kan booke en og det er gratis. advokater, ikke? Rigtige advokater. Du kan tilmelde dig en gratis rådgivningssamtale gennem det link, og, uh, og der uh, så det er meget godt. Så det er, hold kæft, mand. Spon sponsor, det er fået Det er uh, så uh, kalenderen. Ytringspligt, ligesom podcasten hedder, .com-arv. Uh, linket er her. Linket <laughs> lige der. <laughs> og så uh, er denne uges uh, afsnit også, også bragt til samarbejde med bluelobster.dk. Uh, bluelobster.dk er en blog, som uh, er lidt anderledes end uh, min afhænger. Det er en, uh, en blog, der er drevet af Kasper Schneider. en rigtig fin marker, som uh, blandt andet har været inde i uh, min anden podcast, Eventyrmand, og, uh, og snakker om uh, investeringer, aktier og ejendom og alt muligt. Han er en rigtig fin marker, uh, og, og han har blandt andet... Han blogger blandt andet om, hvordan han har har vendt en gæld på 600.000 kroner til lige pludselig at have over 20 ejendomme, og jeg tror, han har en månedsindkomst på et sted mellem 80.000 og 150.000 kroner. Er meget inspirerende, Marker. Han kan gange din gæld med minus 1. <laughs> det var fedt. Det var meget, meget, godt. Så, øh, så, så hvis du er interesseret i iværksætteri eller sådan noget eller andet, så er Kaspers blog, Blue bluelobster.dk, rigtig, rigtig god. Han har også en YouTube-kanal, hvor han laver sådan nogle månedlige rapporteringer. Så det er for en godt. Noget af hans uh, stik, er det ikke også at blive sådan øh, finansielt uafhængig? Jo, <lidigtvis>, er, der, er, er, der, er der ikke sådan ja, ja, et ja, fire-bogstav, der hedder FIRE, eller sådan noget? Han er nemlig sådan fire-bogstav, han er nemlig FIRE. FIRE, <lødsel> ja. Er, jeg har været inde og glæde lidt på det. Jeg er jo ikke sådan en total jo. Nej, nej. Det, det er fedt. Det med at blive finansielt uafhængig, det er for mange en drøm, tror jeg. Men der er rigtig mange, der bare hænger fast i at skulle slave 8-4 Øh, lige indtil de drætter om. Præcis. Ja, Fejrebevægelsen er ret, faktisk ret spændende. Øh, det er det her med, at financial independence retire early, tror jeg nok. Det lyder rigtigt. Jeg ja, øh, var overrasket over, at jeg vidste noget om det. Ja, mig jeg, jeg, jeg <laughs> øh, Men øh, Kaspers blog er i hvert fald mere god, og han har øh, været super cool i at mobilepay nogle øh, penge, til at vi går ud og spise en øh, god øh, middag øh, en af dagene. Og så... Øh, så skal han selvfølgelig også have et skud ud. Vi, som i hvem? Os? Skal altså, det, er jeg det, er med? Det er et holdet, dig okay, og mig. God. Ja, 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 for God, helvede. Godt, godt. Øhm, så ja, så bluelobster.dk, følg hans uh, YouTube og hans, og hans uh, kanal. Nå. nogle nyheder. Hvad så, Lars? Hvordan sker den? Det sker, okay. Jeg synes, der sker meget, øhm, som vi kan snakke om, som sådan lige falder ned i vores øhm, øh, del af banehalvdelen, halvdelen, mm. man siger. Øhm, der, der, sker en del fedt, øh, også meget øh, gakke, så jo mere turbligt der sker, jo bedre er det for os, kan man sige. Altså, jeg er nødt til at spørge dig her til at starte med, hvordan har du det efter i imendes? Hvordan har du det på din krop? Hvordan har du det i din hjerne i særdeleshed? Er din hjerne sådan velfungerende? Der er ikke, der er ikke, du ikke... nu du lever jeg jo et liv, hvor dagene ikke betyder så meget, kan man sige. Så hvad ja. var det lige, der skete i mandags? Nå, det var 5G, der blev tændt. Nå. Nå. Ja, men jeg synes kan du ikke mærke, det på at jeg mærke Kan du ikke mærke, at det, at det, det sidder Det er derfor, vi sidder i bunkeren. Jeg kunne godt mærke, at det syder lidt op i, i hovedet, og ja. jeg føler mig lidt mere kontrolleret og har lyst til at få en vaccine. Ja. Jeg, jeg kan også godt mærke at tvangsvaccinen. Den, jeg, lige før jeg har lyst til at tvinge mig selv til det. Nu mister vi alle uh, seerne. Ja, vi mister i hvert fald fem. <laughs> uh, men, uh, <laughs> Nå, men 5G er tændt. Uh, vi har fået en masse henvendelser på e-mails og kommentarer og alt muligt om 5G. Jeg, jeg kan ikke mærke nogen forskel. Nej. Nej. Så, men hvis du var karse, og du stod lige op af sådan en sender der, så kunne du måske mærke en forskel. Ja, men vi har overvejet måske at bringe en gæst ind, der kunne snakke om det. Så hvis du har en god idé til en gæst, der kunne snakke om ting, som nogen vil kalde for konspirationsteorier. Måske rimer hans navn på Flashalsvi. Hvis du kan komme med en god idé, så hvis vi kan få nogle gode kommentarer på, på idéer, så kan det være, at vi inviterer øh, en, en vis makker i, øh, i, det ved jeg ikke, øh, øh, frak eller, eller hvordan men jeg ved ikke engang, om de 5G, er. altså hvor, hvor effektivt er det? Jeg ved godt, at fordi at bølgelængden er meget, meget lille, så kan man overføre rigtig meget data. Der er sådan en, et, et forhold imellem, de så sådan et eller andet professionelt forhold. Ja, øh, fysik og alt det der shit. Øhm, men man skal jo nærmest kunne se senderen. Altså ens telefon skal kan nærmest sådan, have direkte skud øh, til altså, den det sender, vist, før det, vist det virker rigtig godt. Fem store byer, der havde det til at starte med, øh, tror jeg, over oh, Helsingør i en eller anden årsag. Og det er sygt hurtigt. Og, ja, og så, jeg, jeg kunne se, hvor jeg bor, der er det uh, mellem 50 og 100 megabit sammenlignet med mellem 5 og 10. Så det er jo sådan set meget godt. Men man ja. skal have TDC for at kunne have 5G, og det har jeg ikke. så, så det er Jeg ved ikke. Ikke, faktisk ikke, hvilket net min telefon byder bruger om det er TDC. Det tror jeg ikke, jeg ved det ikke. Jeg tror, det skal være gennem TDC's eget. Jeg tror ikke bare, det er deres net. Jeg kører til, der kan man ikke få det. Um, Nå, no, anyways. 5G er tændt, Halleluja. Um, skal vi hoppe ned i den højeste debat til at starte med. Vi hopper ned i den højeste debat. Hvad er den højeste debat? Forhud. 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 Ja. Forhud er noget man har, måske. Nogen har. nogen, <laughs> nogen har. Nogen, har, nogen har. har det ikke. Nogen har det ikke længere. Nogen øh, var i Mexico og så ja. Det er ikke til at sige, men i ved? hvert fald der er, øh, der er noget forhud. Der er nogen der øh, er foruden. Øh, og og Simon Emil. Armitsbøl, mm. bille. Ja. Den gamle cracker. Gamle LA, gamle LA, gamle homo. Det er han jo ikke længere tidligere LA, tidligere Homo. Ja. Øh, der er meget, han er tidligere, med tidligere FC Sulu spiller. Øh, og nu øh, dygtig politiker, jeg har faktisk ret godt lide ham. Jeg har stemt på ham længe gang. Jeg kan også, jeg synes, han er retorisk rigtig, rigtig skarp. Er skarp marker, ja, ja, ja. Der er mange ting, jeg er uenig med ham i bevares. Han er meget mere radikal og sådan ja, kulturradikal, end jeg er på Men den det måde. er meget fint, at han har startet op for den her debat omkring omskæring. Øh, det lader til, at der er øh, rimelig stor øh, sådan øh, det er lidt tabu at snakke om det inde i Folketinget. Det er sådan, man er ikke helt klar på at tale om det, og jeg så blandt andet også, at en af DF'ers øh, folk, øh, hvad fanden er det, hun hedder? Øh, hun, hun er det Lise Lotte? Nej, det skulle sgu da Marie Kravrup, Nå, Ja, at Hun også stopper efter næste valg, fordi hun er dybt skuffet over partiet støtter forbud mod omskæring. Så det er det der, du ved, balancen. Jeg tænker, vi snakker meget om frihed og sådan noget, ja. men vi er også sådan måske lidt mere øh, inde i, at du ved, hvem har friheden? Er det forældrene, der skal have du ved, ejerskabet for deres børn, eller ja. er det børnenes egen krop og børns eget? Hvad tænker du om hele den her omskærings- Debate. Jeg tænker, at det er lidt mærkeligt, at man accepterer omskæring af børn, nu man ikke accepterer, hvis, jeg, hvis man begynder at skære. Omskæring af drenge ikke omskæring af piger. Det er ja. kun den ene der. Ja, er det er kun den ene. Drengenes øh, kønsorganer, man godt må skære i, men pigernes må man ikke. Og hvis man vendte om og sagde nu gør jeg et eller andet ved børn, altså nu skærer jeg lillefingerledet af dem med sådan en, øh, et, et stemmejern, mm. når, når de er tre måneder gamle. Hvis man begyndte øh, på det og sagde, at det er min religiøse praksis, så hvorfor skal jeg ikke have lov til at lige at mm. sige... Himmelsen siger, at vi skal have en cigar, så skal jeg da lige... lige for ja, og så putter man det i formelte og så kan man få en halskade ud af det. Ja. Øh, men det vil man jo ikke acceptere, så hvorfor accepterer man øh, omskæring? Og det gør man jo udelukkende af sådan kulturelle årsager, og frygten for, at man er antisemit, og den slags ting. Og... Jamen, jeg synes, det er tåbeligt. Hvis, hvis staten øh, bilder, sig, bilder os ind, at den skal beskytte borgernes liv og frihed og krop og sådan noget, så kan jeg ikke forstå, hvorfor man accepterer omskæring. Øh, sådan umiddelbart nej. Nej, men hvem ejer sin egen krop, når man er barn? Er det, øh, er det barnet, der selv må bestemme sig og sige, at, at omskæring er ikke ulovligt, men det skal være, når man er fyldt 18 år, man er myndig, at man så må gøre det, eller er det bare, ved du hvad? Altså, det er sgu en tradition, og vi er ikke helt der, hvor vi skal ændre sådan en tradition. Jeg synes, det er et svært spørgsmål, fordi udgangspunktet er, ja, så mener jeg, at børn også ejer deres egen krop, men så kan man jo så indvende igen. Jamen, hvad så hvis lille Olfert på, på fem år gerne vil rende ud foran en lastbil, så har man da ikke ret til at forhindre mm. ham det? Altså, han vil gerne ud på, på lejen og veje, og vejen og lege. lejen og veje. Så hvorfor skulle man have nogen ret til at forhindre ham i det? Så det er sådan en underlig øh, blanding af ting, at forældrene sådan er, øh, hvad er det danske ord for, stewards? De er sådan, øh, de vagger, de, væver, de mm. varetager barnets interesser, fordi barnet ikke selv er i stand til at varetage egne interesser. Øh, så det, det er sådan et, et meget mudret spørgsmål, hvad man egentlig har lov til. at. Forældre udsætter jo deres børn for alt muligt, som øh, børnene aldrig har sagt ja til. altså... Hvorfor skal Lille Jørgen, det er der ikke nogen der hedder mere, men hvor, hvorfor skal, hvorfor, skal han, <laughs> hvorfor skal han gå til fodbold eller til dans eller hvorfor skal han have pasta frem for ris eller hvorfor skal han gå i Rudolf Steiner børnehave i stedet for en almindelig børnehave? Der er jo der er jo forskel på at, at at indgå i et kirurgisk indgreb på på barnets kønsorganer og, og at så sige, jamen, ved du hvad, jeg tror at at barnet får mere ud af at gå på en, en musikskole øh, skole hvor en og har indsigt og sådan noget eller et ja. andet, altså, der, der er nogen, der er nogen jeg tænker det er jo ikke det er Jamen, der, der, der er, er en, en, en forskel her, og jeg mener også, at forskellen er så stor, at man godt kan retfærdiggøre at sige, nej, øh, lige meget hvad du synes, så synes så, så har vi ret til at gribe ind, hvis du har lyst til at skære i din børns kønsdel. Øh, for det har en betydning for, hvilket seksuelt liv man får, og man, kan have, man kan have et fint seksuelt liv uden forhud bevares. Altså, men man kan hvor, have et fremragende seksuelt liv ja, uden nej, forhud, men, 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 men det er ikke, ikke det, det handler om. Det er mere, at altså, kan, kan, kan er sådan set uforstyrret med, uden forhud. Så det, det er egentlig ikke det, der er problemet. Problemet er jo bare, at der er nogen, der fjerner forhuden fra nogle andre. Uden at man spørger om lov. Uden at man man, om tage, om lov. man tager det valg for dem, og det kan det godt være, altså jeg ved faktisk ikke, hvor mange myndige voksne mennesker vil aktivt vælge selv at få fjernet deres øh, forhud, øh, hvis det hele fungerer fint. Altså det er nok et, meget, meget lille mindretal, der bare vil tænke, yes, endelig bliver myndig, så jeg vil, kunne få skåret forhuden Ja, men det ville vil være en religiøs ting, så det ville jo være det der med, at... at... ja, så, så, er der noget, sådan noget gruppepres og, det og det øh, nogle det. religiøse følelser i det, men det, det, giver jo nok en indikation om, at det nok ikke er noget, folk vil vælge, hvis det ikke var, at det blev valgt for dem, mens de var helt små, ikke? Altså, jeg tror virkelig, at andelen af mennesker, der mænd, der levede uden deres forhud, vil være ret lille, hvis det var, at man aktivt selv skulle træffe valget som 16 år eller 18 år eller et eller andet. Men øh, jeg, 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 kan ikke lide det ene om, at man skal ødelægge øh, mennesker. Altså, jeg tror, at alle børn er født perfekte. Det vil sige, altså, da jeg boede i Mexico, der var der mange små babypiger, der fik... Øh, der, altså, lige snart de blev født nærmest, så fik de lavet hul i ørene. Fordi det var bare sådan, så skulle man kl klæde sit barn op, som om, at de var sådan en lille porcelænsdukke med klam makeup og alt muligt nasty shit. Det jeg kan ikke fordrage det. Altså sådan, du ved, huller i ørne, det er fandme mærkeligt at sit... Altså, nu, til, man, til, små øh, piger? Babyer babyer, babyer. babyer. med hul i øren, så de kan få ind i. Er det, men, men igen, vil du forbyde det? Jeg, jeg, synes, og ja, det er jo der, hvor dilemmaet er, fordi man sige, det største dilemma i forhold til det, lad os sige, det er en så vigtig tradition i nogle religioner, hvilket, hvilket det jo er. Forskellen på det er, hvis man bliver omskåret som barn, og man bliver omskåret som voksen. Den primære forskel er, som barn, jamen, der kommer du ikke til at have nogen veje i min af det, formodentlig. Er du heller bedre? Og... Du heller rimelig hurtigt, og det kommer ikke ja. til at gøre ondt på noget tidspunkt, hvis du har en masse tids. Hvis du er voksen, og du skal omskæres, det er lidt en anden procedure. Og der er en reelt sandsynlighed for, at hvis der er lidt for meget pres på tisset, at det kan godt gør lidt ondt bagefter. Så man kan sige, øh, jeg pres synes, det er svært. på tisse. Nej, Hvis man virkelig skal piss. Okay? At, at gør det så ondt, når man øh... det... har du hørt, har du læst det? <laughs> jeg har hørt. Are <laughs> Reddit? Det, det kan gøre lidt ondt engang imellem. hvis. Øh, men men og så er der jo en anden proces, når børn bliver omskåret, end, øh, når voksne bliver omskåret. Ja. Så, men jeg ved det sgu ikke. Jeg ja, jeg synes det er svært. Jeg synes det er interessant, at øh, Simon Email har. Jeg synes ikke det er så svært, op. svært lige med omskæring. Jeg synes virkelig, at man for dig imod så. Ja, jeg er imod omskæring. Hvis ja. vi alligevel har en statsmagt, altså så synes jeg, at den skulle gribe ind over for det, ligesom at statsmagten skal gribe ind over for alt muligt andet øh, drab og, og tyveri og røveri. Selvom jeg er imod en statsmagt, så når vi alligevel har den, øh, så vil det være forfærdeligt, at den så legaliserede handlinger, øh, der var øh, overgreb på folk. Altså vi har jo ikke anden mulighed i dag, øh, end at læne os op af, hvad, hvad statsmagten gør og ikke gør. Så øh, jeg er helt klart øh, for et forbud mod omskæring, ligesom jeg er for, øh, for øh, at man ikke må mishandle børn på en eller anden måde. Jeg er imod øh, omskæring af børn. Jeg er for, at folk kan vælge omskæring, når de er voksne. Jamen, så, vi mener jo det samme. Ja, igen. okay. Ej, for helvede, oh, fuck. Lars. Det er et ekokammer, det her. Ja. Øhm, okay, lad os, lad os droppe forhuden. Øhm, lad os drop. Jeg beholder min, tror jeg. Ja. Øh, Paludan er benægtet adgang til øh, Sverige. Ja, øh, det er en sag om ultimativ trolling. Og jeg synes virkelig, det er... Øh, ligesom så meget andet Rasmus Paludan-ish, så, øh, så synes jeg, der er sådan et, øh, et anstrøg af komik over det også. Altså, der er både... Det, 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 både ja, det er tragikomisk, som man siger. Altså, han lever et liv i, i modvind, synes jeg. Der er altså, han godt lever nok, der er et spændende liv. Der er meget skørt, der foregår for ham. Ja, øh, fordi han og Stram Kurs havde jo sammen med Dan Park en svensk... Øh, han kalder sig selv øh, en tandart, tror jeg, at udtales. Altså, han er svensk systemkritisk kunstner, og han har lavet forskellige øh, værker, hvor han øh, kritiserer øh, indvandring til Sverige, ikke indvandring til Sverige, mm. og han har siddet i fængsel for sin kunst, og hans kunst er blevet konfiskeret og, og destrueret af den svenske stat. Man tror, det er Kina, man snakker om her, men fordi de kan lide hans politisk ukorrekte kunst, så, øh, så har han altså både været i fængsel og få sine værker destrueret. Mm. Øh, det var så meningen, at. Øh, at Rasmus og Dan, de skulle være på forhånd med dem. Jeg har aldrig mødt Dan Park. Jeg gad egentlig godt at have ham herind, for eksempel. Jeg har set et foredrag, eller sådan noget, noget med ham, på YouTube på et tidspunkt. Han virker ja. ikke som en, en, en dum. Typer. Han er ikke dum, han er speciel. Ja, han, ja, ja, jeg tror, han er et godt match, på nogle måder, til Rasmus Paludan. De er sådan ja, lidt ja, samme. Øh, ja, det er sådan lidt Yve Max. Øh, altså der, der er sådan nogle lidt, lidt sære typer. Som, som Der er nogle sære spændende typer, øh, der mener, alle mulige ting. Ja. Men i hvert fald så havde øh, Stramkurs i samarbejde med Dan Park øh, bebudet at de ville holde nogle demonstrationer i, ja. øh, i de malmøske ghettoområder. Rosengård, kan jeg lige øh, mm. huske. Jeg kan huske, om der nogle andre, de også havde udvalgt sig. Men i hvert fald, hvor de vil brænde koran koraner af og, øh, og spotte profeten og den slags ting. Øh, og det kunne den svenske stat ikke rigtig finde sig i. Mm. Så inden det her egentlig rigtig var sket, og inden øh, Paludan faktisk var kommet til Sverige, der fik han et to års indrejseforbud i Sverige, fordi man mente, at han ville begå kriminalitet, hvis mm. han kom derover. Øh, og det er jo sådan lidt sjovt, ikke? Altså, fordi manden står og sparker lidt til sin egen bøger. Og så tænker man, whatever, jeg er da ligeglad. Og det er så det, man mener er kriminalitet. Men det, den svenske stat i virkeligheden er bange for, selvfølgelig, det er jo, at folk gør totalt amok og brænder biler af. Og Men det er jo ikke, fordi de er bange for, det. De, fordi de ved, at det der kommer til at ske. De er jo ikke bange for Rasmus Paludan, de er bange for de mennesker, der er imod jeg Rasmus Palludan af, at Paludan kommer hen. Ja. Lige præcis. Um, så han vil gøre det samme, som han har gjort i Danmark. Og det tror jeg, man kunne gøre 50 gange så effektivt i Sverige, fordi at problemerne i Sverige bare er større. Mm. Um, så, øh, så det vil han gerne sammen med stram kurs og den park. Og så fik han det her indrejseforbud. Og det der så der, der var i øvrigt øh, store demonstrationer og uroligheder derovre øh, i Sverige med masser anholdte og brand i gaden og alle de der ting, som man frygtede. Mm. Øh, fordi der var nogle andre stram kurser, der var taget til Malmø og lavede nogle af de her aktiviteter. Og nogle af dem blev anholdt og sigtet for had mod befolkningsgruppe. Altså, whatever. Det, uh, det, det er helt vildt totalitært og dystopisk det her men nu og meget kom. specifikt rettet mod øh, altså øh, nogen altså ja, ja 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 altså de kan ikke lide ja. muslimer øh, det er jo det de kan øh, sådan er det bare øh, og det betyder de at at de kan ikke lide folk der ikke kan lide muslimer altså det er, Nej, det er, det er stat. Stat. ja det svenske stat de altså, det er meget øh, specifikt hvis hvis der er nogen der havde kørt den og så sagt at vi kan ikke lide handicappede mennesker eller, eller folk med rød hår, eller eller sagde men fordi at reaktionen er meget kraftigere fra muslimske mennesker. Vildt sagt, ja. Enten er fra, øh, fra, fra folk, der måske er øh, buddhister, eller fra, fra jøder, eller nogle andre religioner. Ja. Æh, så er det selvfølgelig derfor, de reagerer. De føler sig nødsaget til at reagere på den måde. Ja, og så sælger den svenske stat det som om, at det handler om dem, der demonstrerer, og ikke reaktionen. Mm. Øh, men nu viser det sig så, at Rasmus Pallodan sandsynligvis har ret til at blive svensk statsborger, fordi han har familie i Sverige. Hans far af svensker, og der er en svensk jurist, der øh, ja. udtaler, at øh, han sandsynligvis har ret, altså Rasmus Paludan har ret, i at ifølge de svenske regler, så er han sådan set svensk statsborger. Øh, han skal bare lige øh, rulles ind, ja, og ja, det er bare ja. en, en formalitet. Så jeg synes, det er den ultimative form for trolling af han den, den svenske den stat. Ja. Jeg, jeg, jeg kan næsten forestille mig at svenske myndighedspersoner sidde og have det virkelig skidt, over at vi kan ikke gøre noget, vi er nødt til at følge vores egne regler. Men de vil jo kunne gøre et andet, ligesom at, at politiet i København holder ham tilbage, eller hele Danmark nærmest holder ham tilbage for at demonstrere. Så de ja, bliver jo nok gå ind og så sige, du må ikke være i det her område. Eller hvis du er, du må så vil vi ikke beskytte dig. Og sådan noget. Du må gerne være i den her skov nord for Uppsala, men du må ikke være i... Ja. Alt, du ved, altså, så, ja. så man kan sige, at de kan bare følge den danske model, hvor man... Øh, man ikke vil beskytte ham, øh, og hvor man ikke vil beskytte ham nok, og der har været alt muligt palaver med, med Paludan og PT og politiet mm. og den slags også, og han fik jo forbudt det der landsmøde, de ville holde over, ja. øh, over på Fyn. Um, men jeg synes, det er sjovt alligevel, og jeg ved ikke, jeg kan ikke helt regne ud, om Rasmus Paludan vidste det her i forvejen, så han først måske ville provokere dem til, et, det er måske lidt for 4 d skak men det kunne være ja, ja. sjovt, hvis han havde tænkt over det, og så sige, ah, nu prøver jeg, og nu får jeg det indrejseforbud, og så trækker jeg S'et ud i ærmet og siger, jamen, jeg er faktisk, øh, jeg kan blive svensk, svensk statsborger, hvornår jeg ønsker det, fordi sådan og sådan. Jeg synes, det er jeg, sjovt. Ja, jeg, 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 jeg tror, at det ville være et øh, mere avanceret træk, end jeg havde forventet. Altså, han er jo en skarp tror, marker, men. Jeg øh, tror heller ikke, det er planlagt sådan. Nej. Det er bare sket sådan, og så har han grebet bolden, og så har han selvfølgelig læst op på de svenske regler, fordi man er jo advokat i rist, ja, ja. og jurist, og absolut ikke dum. Uh, man mm. kan være meget meget uenig med ham, og alt sådan nogle ting, men man er lang, meget langt fra at være ubegavet, ja, jeg ja, bare sige sådan. Uh, så han er en, uh, en ret potent modstander i forhold til, til de her uh, myndigheder. Øhm, han kan trole dem rigtig meget og være fucking irriterende. Jeg tror, han vil, synes, jeg tror, han vil nyde det. Nyde at troll dem. Og det gør han. Det ved jeg. Ikke til kun 20 Jeg ved, at han nyder det. Øhm, så ja, jeg synes, det er et, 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 sjovt, et, et sjovt gimmick. Og under alt det her, er der noget meget alvorligt. Netop det, at den svenske stat er pisse bange for, hvad der sker, hvis man øh, begynder at få raseuroligheder. Det vil sige, at hvis man får... Øh, muslimerne på gaderne og, og, begynder at gøre det, som en del af dem gør i forhold til mennesker, der ikke kan lide profeten, så bliver der ikke ro i Sverige. Det er måske også være at nævne, at den svenske regering kan minde mere om, hvis, øh, skal jeg sige, hvis enhedslisten styrer Danmark eller sådan noget altså der er nogle flere ligheder i forhold til det her med, at mangfoldigheden er godt, og vi skal invitere folk ind, og vi skal hjælpe, hjælpe, hjælpe flok og sådan noget. Så der kommer relativt mange nordafrikanere øh, ind, som, som jo ikke rigtig er, altså lige så, sige, altså Rappeludan er jo noget mere svenskeragtig, end, en en fra Ja, ja, altså, så, så, men, men det er, ja, der, der er markante kulturforskelle, og de har med også nogle problemer med noget. Ja, og Malmø specielt. Mener Malmø, er... jeg mener, at i Malmø kommune, der er man tippet over, så der er, altså så etnisk svenske mennesker er i mindretal så, så vidt jeg husker med de tal, jeg har læst. Jeg har lavet en video om det på et tidspunkt, nu har jeg glemt det igen. Men det er lige der omkring, det er en uhyggelig høj andel af folk i Malmø Kommune, der ikke er etnisk svenske. Og når man så ikke er Men det etnisk... giver bare super god mening, at det er folk i Malmø Kommune, fordi at det eneste, du skal gøre, det er, at du skal krydse grænsen, og på et tidspunkt var det ikke særlig svært. Det er faktisk ikke så svært at krydse grænsen længere, men hvis, øh, altså, det øjeblik, man træder fod på svensk jord, som siger, jeg vil gerne være her, og så, øh, så kan man være der. Ja. Hvis du er der i lang tid nok, så bliver du automatisk svensker det kan, du behøver ikke i hvert fald kunne, uh, officielt. Officielt, men du behøver ikke kunne uh, kunne tale svensk, du behøver ikke kunne lide uh, langstrøm eller sukkerstrømning, eller noget som helst. Du skal bare uh, du kan finde mig hedde, uh, Abdi Mohammed og så kan du sige der har I god Nu er jeg været her i uh, tre år. Yes, det er min ret. Det er min ret. Så uh, ja, det er meget interessant. De har en anden tilgang til det end os, og jeg synes det er du ved. Det er, noget det er ud... lidt et uh, socialt eksperiment, uh, som man kan se, at det er nok noget man ikke gør, skal følge. Ja, det, ja, det, jeg tror det er et godt eksempel på hvordan at mennesker bare er forskellige mennesker, og der er nogle steder der, er der. Det vil være bedre for os at flygte ind i Sverige end det vil være for uh, for os at skulle flygte ind i uh, i i, uh, i og det er bare forskellige Jeg sider. tror, jeg vil passe bedre ind i Sverige, end i, i et træer lige udenfor. Ja. Det tror jeg også. Øhm, og det har ikke noget med hudfarve at gøre. Det er ikke noget med, at nogen nej, nej, har mere krøllet end andre, andre eller eller andet. Sådan det handler gøre, bare om kulturen. Vi er forskellige mennesker. Det handler om kultur, og hvad der gør os til mennesker, hvad vi er vokset op med, og, og alle mulige andre politisk ukorrekte ting. Øh, så ja, det betyder noget, og det kan man nok se i Sverige, og det er noget, de får gigantiske problemer med. Fordi det er jo, du kan ikke stoppe det mere. Altså den det demografiske Demografiske skift er sket i Sverige. Nej. Jeg kan ikke se, hvordan, medmindre du bruger virkelig drakoniske metoder med remigration og sådan noget, som vi sikkert kommer til at tale om, øh, om generation øh, Identitær om på et tidspunkt. Øh, medmindre du tager den slags metoder i brug, så kan jeg virkelig ikke se, hvordan det bliver bedre, øh, fordi skaden er sket i Sverige. Hvis øh, man tænker generation Identitær, det kunne da være sjovt at få her og snakke lidt om, øh, om, om den slags ting. Så smæk en øh, kommentar i kommentarsbordet, vi skal have den her video til. at øh fucking eksploderer. Så uh, smid et like og en kommentar og sådan noget, det uh, skal vi huske at sige. Uh, hvad, uh, hvad siger du for uh, til at uh, landsholdet skal knæle for Social Justice Warrior bevægelsen? Jeg så ikke kampen selv, fordi jeg ser ikke sådan rigtig fodbold, men det de giver mig... har, de har allerede gjort det. Jeg, jeg ja, det, ja de, det slet har, ikke noget, de det. har gjort det. Øhm, altså, er der noget med et returobgør? Jeg, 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 jeg har ikke sat mig nok ind i det, men i hvert fald ved en lejlighed har landsholdet knælet øh, imod racisme. Det var en kamp mod Belgien i en øh, i, et, i øvrigt tomt parken, fordi covid selvfølgelig havde. Mm. Øhm, det er simpelthen utroligt mærkeligt at tænke på, hvad DBU har tænkt i den her situation. Jeg, jeg kan simpelthen ikke se fordelen i, at DBU indlader sig på sådan noget her. Det var vist Belgierne i til at starte med, der sagde, at de ville knæle og sådan noget. Og hvis jeg havde været at DBU og pressechef i, ja, i så politik, så, øh, niks, så vil jeg, jeg sige, jeg yes, vi spiller kampen i Danmark her, øh, kører det efter vores regler, Hjemmebane, og vi tager ikke politik, politik med ja. ind på den her bane. Så øh, I kan knæle alt det, I vil, udenfor og på Instagram, og jeg ved ikke hvad, det skal bare ikke foregå til vores landskamp. Det synes jeg, at DBU skulle have sagt, fordi nu kommer man så med på den her politisk korrekte vogn, hvor man kan sådan på overfladen sige, at oh, det er også så sympatisk, at vi er imod racisme, og det er også sympatisk at være imod racisme, bevares. Men når man så indirekte støtter, direkte eller indirekte støtter en bevægelse som Black Lives Matter, så hopper man jo med på hele vognen. Øh, så, så, er det jo egentlig, så går man sådan en revolutionær marxistisk bevægelses ærne, øh, til en sportsbegivenhed, der skal appellere til mainstream Danmark. Det som skal appellere til mænd, som nok er mere vores publikum, end ja. Brøle Sørensens publikum. Ja. Altså, det, er den forkerte retning. Det, altså, Fodbolddreng og, øh, drenge og mænd, de er eddermame ikke særlig politisk korrekt, tror jeg. De er, jeg tror, at de er til højre for midten, bare i det, de er mænd. Ja. Altså, bare alene i kraft af, ja, ja, at de er mænd, ja, tror er, de mere på lidt mere over Brusten. mod os, end de er over mod øh, så Altså sådan rent af uh, indtjeningsmæssige årsager, så tror jeg, at de får et ordentligt rap over fingrene, hvis det er noget, de sådan, uh, gør mere af det her. Altså ligesom SAS, kan du huske den video, der var med SAS? Ja, ja, ja ham med, med, den sorte viking, øh, og, og, skandinavisk kultur, var bare stjålet alle mulige steder fra, og vi var bare øh, sådan noget. Det var fandme grineren. Jeg tror, ja, det var fandme vildt, og man sidder og så tænker, hvad har de det var tænkt? Bare Det var ja, ja. det, det, det hvis, det, hvis du lyder med og ikke uh, har set den, så jeg tror jeg, tror, du har lavet en indmeldelse. Der er også lavet vi i YouTube. Ja, det, ja starten, jeg, jeg, jeg kan tror jeg huske del. det er Men uh, der var den her... Uh, det var, det var sådan en reklame, hvor at, der er en marker, som altså ikke ser ud som om, han er afstammer fra Erik den Røde. Eller sådan han en, taler han, om og oh, Viking var det, er Kintes? han, sagde, øh, ja, øh, du altså han nok mere for Kunta Kintes, ja. end altså for vikinger. Og der er ikke noget galt med nogen af delene. Ajaj, men altså, ajaj. den var bare for tyk, simpelthen. Og de, de tog ah, det de var jo ned godt først, på. <laughs> så kom det op igen i en redigeret <laughs> udgave, og, og der ramte de bare helt forkert, og det viser sig bare, at de mennesker, der sidder i reklamebranchen, de overhovedet ikke har nogen føling med, hvad folk de, de tænker og tror. Ej, det øh, er jo ret grineren. Det giver jo ikke nogen mening, altså du sendte mig det der link, jeg havde ikke set det før, du sendte mig det link, der, og jeg tænkte, altså det der, det er jo, og du skrev også, det er ikke over kogeposten det er, det er legit. Altså det med det er SS? Nej, nej, med, med, med landsholdet, der skulle no, øh, ja. knæle der. Ja, men jeg tror også, at der blev smurt lidt tyk på, for det var en leder i Ekstrabladet, der stod i sådan et ja, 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 ja. uh, citationstegn, at Boyle Sørensen ja, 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 ja. skulle synge nationalmelodi. Ja, ja. Og så tænkte jeg, what the fuck, det kan ikke være rigtigt. Og så tænkte jeg bagefter, hmm, verden er så sindssyg lige nu, det kunne, at det godt, kunne ske. godt ske. <laughs> <Som> men, <laughs> men det var bare sådan lidt uh, hyperbole, uh, <laughs> lidt overdrevet. Ej, nu du lang! Ja, for fanden, hvor ville det være smukt. Åh, <laughs> oh, for katten. Jamen, de er nogle sjov... apropos uh, Social Justice Order bevægelsen. Der har jeg øh, ikke skrevet ned på min liste, men jeg har faktisk en artikel, som jeg synes, vi skal medbringe fra øh, United States of America. Det er... Åh, øhm, oh, nej Jeg er simpelthen for mange åbne. Øhm, på den computer, som nu virker igen. Hey, skud ud til Mac Repair, et eller andet <laughs> på Østerbro. 5.500 kroner for at få sat skærm på en ny skærm. 5.500 kroner var en billig skærm, jeg kunne finde på nettet, Boom. uden reparation. Så, øh, og det var 2.000 kroner billigere end, øh, end hvad hedder det? Det, det næstbilligste. Altså, hvad fanden sker der her? Altså, jeg burde, jeg har... Åh! Oh! Hvad du det? Ja, jeg troede før. Ja, nu var der. Okay, social justice warrior bevægelsen. Så, så det interessante er jo, at øh, der, skulle, øh, der skulle en til, øh, der er blevet skudt i USA af politiet. En mere? En vi ikke har snakket om? En vi ikke har snakket om. Det, okay. er, det var ikke så lang tid siden. Det var i, i går, ja. at det skete. Øhm, men vi er faktisk ikke de eneste, der ikke har snakket om det. Der er ikke rigtig nogen, der har snakket om det. Øh, hvad er det, vi har været hvid? Han var ikke sort. <laughs> Og han var heller ikke kriminel. Det var det interessante, fordi de fleste af de sorte mennesker, der er blevet skudt, største delen af dem, har en kriminel øh, fortid. fortid. De har øh, måske en arrest warrant ud på dem. Der har været et våben, der har været i selvforsvar af politiet. Der har været alle mulige ting, der har peget i retning af, at... Det var måske øh, øh, lidt berettet. Øh, det var måske lidt berettiget. Måske var det ikke, måske var det. Men i hvert fald noget, der peger over. Øh, der er i hvert fald et par eksempler på, hvor det har været i selvforsvar. Men det her, det er... Øh, den har ikke været på nettet, øh, sådan rigtigt. Jeg har heller ikke set den i Danmark, Det i Danmark jeg er jeg jo glad for at snakke om amerikanere, der er blevet skudt af politiet. Øh, 13-årig dreng med autisme er blevet Nå. skudt flere gange af politiet. Okay. jeg har øh, dykket sig dybt ned i den her artikel. Jeg kan ja. øh, ikke bare den artikel men hele sagen. Øh, en mor ringer til, øh, til politiet. Hendes øh, søn har Asperger. 13 år. Moren har været sammen med den her søn i et år. Gennem corona, men også før det på grund af, hvad ved jeg, et mm. eller andet. Så han har meget svært ved at skulle sige farvel til sin mor, da hun skal på arbejde for første gang i et år. Mm. 13-årig dreng, han er en stor dreng. Altså det er nogen, de der fucking cornfed Americans der, de er, det er nogle store marker engang, men jeg har set et billede af ham dreng der. Grande marker. Beefy fyr, ja. Ja, beefy, han ligner mig der, var øh, 27, altså det er tre år <laughs> siden. Så øh, han ligner mig nu. Øh, men øh, nej, så, så er han... Øh, Moren skal på arbejde Han flipper helt ud Flipper fuldstændig lodret Og han vil bare ikke afsted Af hey, at hun tager afsted Og det ender med At det eskalerer så meget At hun ringer til politiet Og siger Ved du Men hvad Men de er der hjemme nu Og han yeah. skal være alene hjemme Ja Som autist Ja Okay Ja det er, det er, Men det var, var bare, var, er jo så af, af, autisme. Men så hun ringer til politiet Og siger Ved du hvad Min søn Han er ude af kontrol Jeg ja. har meget svært ved at, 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 at holde, holde ham nede Og ja. få ham til at slappe af oh, nej Politiet kommer ind Skyder ham flere gange. Moren råber, han er uarm, han har ikke noget våben, der er ikke noget våben. Vi skal ikke, du ved, hun regner med, at de måske vil lægge ham ned, eller, taser man, ham eller et, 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 et eller, eller, eller andet, andet, måske, et eller andet, der gør, at han måske kan, kan få ro på. Det er jo også i undervisningssammenhæng, og vi er også nogle gange ældre politiet, ikke fordi at vi vil have folk, politiet kommer og skyde nogle af vores elever, men hvis der har været en, der har været meget voldelig, og det har været svært at kunne kontrollere situationen, uden at den eskalerer af det. Nogle gange så hjælper det bare, at politiet kommer, og man så siger, okay, det går, at jeg lige skal tage. Har du været nødt til at ringe til politiet i forhold til undervisning? Ja, flere gange. Ja, men, men det... Er, er min, bare, er mit fordom opfyldt nu? Hvorfor? I forhold til hvem? der skulle ringes til politiet efter? Nå, eller nej, var der, det, bare der, det, har været alle mulige. Det okay. var været både sort og hvidt muligt. Det, okay. det, det, det er sgu ikke der. Jeg tror, der har været... Der, det, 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 er nok 50-50. Jeg har haft flere end Jeg har undervist, men jeg, der har været lige så mange. Ja. Altså, det, det er typisk folk med en eller anden diagnose, der har, mm, okay. har haft det svært. Det, men det, det er ved siden af sagen. Men øh, de skyder øh, ham med knækken der, imens moren siger, du ved, jeg, jeg håber bare, at I lige kan lægge ham ned og lige få ham til at blive rolig eller sådan noget. Men de ender med at skyde ham. Og der har ikke været i medierne nogen steder, at en autistisk dreng på 13 år er blevet skudt. Er han dræbt? han død? Nej, nej, men han ligger på hospitalet, og han har det ikke særlig godt og sådan noget, men det er sådan... Ham der, Jacob Blake, han, han, var, han døde sgu da heller ikke, men han, øh, han havde øh, øh, slået sin kone, og hele sagen, den viste sig jo i virkeligheden. Og han var på vej over for at smadre sin øh, kone, så det, var sådan, det hele var en rimelig skidt situation. Der var kone, der havde ringet efter politiet og sådan noget. Ja. Så han var øh, ikke lige, du ved, verdens bedste marker, øh, selvom at, øh, man vælter at gå helt amok i den der øh, lille bitte by der. Øh, Kenosha. Ja. Så, nå, men jeg synes, det var interessant. De har øh, 13-årige dreng er blevet skudt af politiet, Moren ringer, og siger, vil I ikke lige øh, hjælpe mig med min, med min, dreng her? Han er gået helt amok, så kommer de, og så plukker de ham. Det lyder som helt vildt, ufatteligt dårligt politiarbejde. Ja, naja, altså. og, og, politiet har også sagt, at vi undersøger, hvad der er, der er foregået. Og, du ved, og det, det, der, er fuldstændig, der er ikke nogen tvivl om, at de har handlet forkert. Ingen tvivl om, at de har handlet i selvforsvar, fordi ikke, han har ikke været efter dem med et våben eller, et eller andet i den stil. Og han er en 13-årig dreng. Han er godt nok en stor 13-årig dreng. Men, men de, de, kan takle ham eller et eller andet lige. Altså fucking squirtle, use, tackle. Altså det er, der, der er nogle muligheder. Øhm, men det har ikke været i medien, og det synes jeg bare er en interessant ting, at fordi at han er hvid, så øh, det er sgu ikke vigtigt nok. Vigtigt. Hvid er ikke vigtigt nok til at være i medierne. Der er ikke nogen Retarded Lives Matter-bevægelse. Det øh, er der ikke. Øhm, ja, der var sgu ikke så meget mere ved den der anden at øh, at ham. Øh Hvor fandt du hen så, hvis øh, det var så svært at grave frem? Hmm. Den henne. jeg fandt den på the guardian okay. øh, så som, som, som en lidt lille bitte nyhed eller hvad nej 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 jo nej det altså, det ikke altså, det, altså det, den den er der jo altså men det var mere sådan en en, en side note agtig ting end det var en øh, okay og de det, øh, de øh. lægger ikke rigtig noget altså de problematiserer ikke hykleriet i at der nej. ikke sker så meget. Nej, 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 nej. Nej, The Guardian, nej, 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 de Guardian nej, nej, de er slet ikke... Det er det vågeste... Det, det her, det er for, for USA, der er det jo bare ligesom en, en kat sidder fast i tre nakkskov ja. for lokalnyhederne i... Autistisk dreng blev skudt. Ja, ja, så det er, sådan, det er rimelig standard. Men han var ikke stor. Nej. Jeg synes bare lige, det var værd at nævne, at ja. ham med Linden der, jeg tror, han hed Linden et eller andet. Øhm, Linden Cameron. Øh, det var ikke interessant nok. Han var ikke øh, en... Øh, han, en af han her... fik, uh, fik skade i sine skuldre, begge ankler, sin uh, okay, indvold er... og uh, i uh, uh, blære. Okay, de har været sådan fra top til to nærmest. De har Lige i midtet uh, mistet øverste etage, hvilket er sikkert er meget godt. Den her cornfat uh, boy, han kan sgu tage det. Men uh, politiet de er også ved at sige, at altså, det, det, det skulle ikke være sket. Så ja, det er noget rullet. vildt. Det er noget vildt. Ja, hvis barnet havde været sort, så kunne vi have haft et oprør mere, hvor en masse folk skyde hinanden. Ja, det, det, er, jo, er, øh, det er jo sådan, det plejer at være. Åbenbart. Åbenbart. Hvad har vi ellers? Så har vi øh... Jeg har lidt øh... Og vi har ikke dækket det Og det, det kører jo bare nu Sådan øh, af. Det er den her fe skandale Og vi vil jo gerne Snakke med Nå, en mand om, øh... om overvågning Og den slags ting uh, Vi har sådan lidt Nogle føler ude I forhold til At få en ekspert ind Han vil være En rigtig god ekspert få... Ja øh, Ham vi tænker på at ikke sige hvad mere. Ja, øhm, men øh, altså Forsvarets Efterretningstjeneste, det har vist sig, at de nok ikke helt har opført sig, som de burde have opført sig. Og hele sagen er mærkelig, fordi man kan jo nærmest ikke få at vide, hvad der er sket og hvad der ikke er sket. Øhm, fordi alt er hemmeligt, når mm. det gælder efterretningstjenesterne. De er jo sådan en stat i staten, som det er populært at sige. Men altså tilsynet med efterretningstjenesterne, de har ved en whistleblower, hvis nok fundet frem til, at øhm, FE har gjort nogle ting, der er ulovlige. De har øh, de har tappet data fra øh, fra internetforbindelser, altså sådan de der fiberkabler, der ligger rundt omkring, mm. og som man har øh, åbenbart fri adgang til, hvis man er forsvars- efterretningstjeneste, så har de behandlet Jamen, Ja, men det er jo sjovt nok, ikke? Øh, Snowden han sagde jo at det skete øh, tilbage i 14 og ingen gør noget ved det til synligheden. Det kan vi komme ind på, hvorfor det måske kunne være. Men de har også øh, øh, har behandlet oplysninger om en ansat øh, i tilsynet med eft efterretningstjenesterne, så de har brugt deres superheltekræfter til at lidt måske gå efter dem, der har tilsyn med dem, fordi mm. de jo synes det er irriterende, at der er nogen der har tilsyn med dem. Det da øh, <laughs> ja, det er der pisseterne. Er. Ja. Øh, og de skulle have behandlet oplysninger om danske statsborgere og Lad os se den her liste. Øhm, uberettede aktiviteter eller uhensigtsmæssige uhens forhold søges øh, skinlagt og skjult for kontrollen, så de vil også øh, prøve at skjule mm. det, de går og laver. Og så har de også undladt at følge op på indikatorer for spionage inden for Forsvarsministeriets område. Hvad det så betyder, det er der ingen, der ved, fordi alt er jo hemmeligt. Men det er godt nok ikke særlig betryggende, at vi har sådan en, øh, en gruppe gående, der i virkeligheden er fuldstændig hemmelig, kan bruge løs af vores penge, kan tabe opløsninger om vores allermest personlige ting. Jeg håber alt er krypteret i forhold til hvad man sender rundt og sådan noget, Ellers så. er lige Pokémon kort der bliver googlet på og um, øh, efter på e Ja ja, eller alle de dick pics, du du og jeg sender til, til alle vi kender og sådan noget. Alle, ja, Til hinanden privat. Til hinanden ja, ja, øh, med, ja med forskellige ansigter på og sådan noget. Nej, øh, men det at der er mennesker og organisationer i staten, der er fuldstændig hævet over næsten alt, øh, det er godt nok skidt og skræmmende. Og det er utroligt, at folk finder sig i det. Men jeg tror bare, at tryghed trumfer frihed og privatliv så meget for så mange almindelige, såkaldte almindelige mennesker, at øh, man kunne nærmest afsløre, at de havde, øh, de havde spist spædbørn til morgenmad i, øh, i FE øh, igennem 10 år, og så ville man bare sige, nå ja, men de passer på, og så, ja, men de, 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 <laughs> de skal jo have deres, øh, deres spædbarn til, til morgenbuffeten og sådan noget. Altså, ja, ja. Det, det er lige før, jeg troede, at det ville være tilfældet. Måske ikke helt, men, men tæt på. Folk er så fucking ligeglade med deres eget privatliv og deres egen øh, frihed, så der kommer... Måske De, der bliver nogen, der bliver fyret, der er måske nogen, der får en dom, måske hvis vi er meget heldige, og så bliver det screenlagt, og så kommer det ellers til at køre videre, ligesom i øvrigt alt det i USA har kørt videre, efter Snowden afslørede det. Det eneste, der skete, det var, han De skulle ud af landet. <laughs> det var, at han skulle flygte. altså ja. Ham, der afslørede massive forbrydelser imod det amerikanske folk, det var ham, man gik efter. Der er ikke nogen øh, ansat i NSA og alle de amerikanske efterretningstjenester, der er blevet lagt på julerstejle og, mm. og måtte flygte til Rusland og, eller noget som helst. Nej, nej. Det er ham, der afslører krænkelserne af vores frihed. Det er mm. ham, man går efter. Og det er, ja, er sgu op ad bak, når man sidder og godt kan lide frihed. Og så ser man, at selv sådan nogle voldsomme afsløringer her ændrer ikke systemet. Fordi folk vil grundlæggende godt, efter min mening, de vil godt have systemet. De vil rigtig gerne være trælle, og det er fandme svært at befri trællene, hvis trællene er glade for at, at være trælle. Men okay, så hvis vi skærer den lidt ud. Øh, den der dronesag, var det ikke, hvad var det, der havde været inde over den? Jeg kan ikke huske, der var, ham, der var sådan to værksættere, der skulle sælge droner til et par shady Shady Dudes, der oh, gerne ville, Ja, det var, um, jo, det var noget med, I, øh, med islamisk stat, ja. ISIS, og så noget, der ville øh, bruge droner til krigsførsel i Mellemøsten, ja. eller Syrien, eller hvor det var. Hvad var det, der førte? Det var det ikke... Øh... Jeg kan ikke huske detaljerne virkelig, men jeg nærmest... Ja, FE kunne da sagtens have haft noget at gøre med, med det, og jeg, jeg er ikke inde i detaljerne nu, så jeg skal ikke sidde og kunne... Øh... Der kan jeg jo så lægge det op på en vægt, og så kan jeg sige, okay, antitær, du ved, eller folk ved hvad for nogle pokemonkort der bliver undersøgt på eBay fra min tid af. Det er sådan jeg, jeg tror for mit vedkommende, jeg kan godt lide privatliv. Jeg kan godt lide at man kan, kan have sin egen ting for sig selv. Det det, det, er, det er skønt. Men jeg kan også godt lide at der ikke er nogen øh, synagoger, der bliver bombet eller øh, Det kan vi alle sammen altså, godt lide. Og, og hvis det kan hjælpe det. Og det kan det ikke desværre. Så, det kan det ret sjældent. Så, så, men ja, nu jeg nu afbryder Så vil det være så vil det være det, vil sige, det kan det ikke, det kan det ret sjældent Men det er bare et spørgsmål om, hvad nu hvis det er Hvad nu hvis der er en fucking dansk Jack Bauer Der render rundt derude, CTU Denmark Edition Og han, øh, og du ved Jeg er sikker på, at der måske er nogle ting i verden Som der bliver stoppet, som vi ikke er bevidst om Er sket, at der måske har været en eller anden sag, hvor de så har stedet en marker, mm. der er Kommet op igennem Tyskland, og han er bare fucking klar øh, Med, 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 med Bombevesten på, eller et eller ja. andet, og han Når at blive stoppet, men, men så siger, ved du hvad, vi vil ikke skabe Panik i samfundet, vi vil ikke vi skabe jeg sige unødig racisme for eksempel i samfundet, så vi vil ikke have det at komme ud til medierne, så mener bare, at det kan jo være, at der er blevet stoppet nogle ting undervejs. Det kan også der, være, at jeg har der set blevet, for meget der tv, blevet, det ved jeg ikke. Der er blevet stoppet nogle ting, men, men det det, kan være, det er noget, du ikke ved. Det klare er. Noget, det er noget, jeg ikke ved. og mit indtryk i forhold til medierne, at det ikke er masseovervågningen, der har stoppet dem. Det er ikke den her fuldstændig, det her store tråd, der bliver smidt ud øh, på internettet, hvor man egentlig bare kan sidde og læse folks e-mail og, og gøre alle mulige ting. Det er ikke det, der har stoppet det. Det, der stopper de her ting, det er sådan noget målrettet, ordentligt politiarbejde, efterforskningsarbejde, hvor man holder øje med specifikke personer, og ikke bare overvåger alle mennesker. Øh, og så lad, lad os bare købe din præmis om, at, at det kunne hjælpe. Så vil jeg hellere have øh, lidt terrorhandlinger, end jeg vil opgive min frihed. Jeg vil hellere være fri end tryg. Ja, ja, ja. Øh, jeg, jeg kan godt det forstår, jeg. du vil det. Jeg, jeg siger bare, øh, øh, Men de skal øh, sgu ikke overvåge ja, ja. mig. Og det viser jo også, at at masseovervågning ikke hjælper noget. Altså, det er god gammeldags overvågning af specifikke personer, man har en mistanke imod, der gør forskellen. Det er ikke bare sådan, at man sidder og scroller folks e-mail igennem, og så opklarer man kriminalitet ja, det er på den med måde. På. Det er med på. Men, øh, men jeg tænker, der må være nogen. Jeg, jeg tror, jeg har fortalt den her historie før, men nu kommer den. Jeg tror ikke, jeg har haft den på, på, på bånd. Så, så min øh, kammerat Kenny Brian. Øh, mm. <laughs> han har en ven som der, øh, vi, var, vi var ude at spille nogle brætspil op på, som på et tidspunkt, han havde inviteret en af sine andre venner, jeg kan sgu ikke engang huske, hvad han hed, men han var i hvert fald, øh, han var fra Iran, eller hans forældre var fra Iran, sådan et eller andet, han hed i hvert fald et eller andet, øh, og, og, havde noget familie fra Iran, og han øh, fortalte historien, vi skulle op øh, til Helsingør op og der øh, sidder øh, vi, føltes i toget med ham, øh, med der, og han fortæller sig den her historie om, at han skulle til USA, og så havde han siddet på Skype med sin kammerat, og der havde de sådan, lidt i en joke, sådan lavet som om, ah, kunne det ikke være griner, hvis vi lavede et terrornetværk øh, sammen. De havde joket om det, døde, Så man nu gør, når man er unge drenge og siger nogle dumme ting. Mm. Det er jo ikke dumt. Jeg er ligeglad med, om de sidder og lader, som om vi skal have terrornetværk. Det, det er jo, du ja. ved, jeg spiller også videospil, hvor jeg skyder folk. Jeg skyder ikke folk i virkeligheden. Men har kan godt fantasere om ting. Man kan godt lave rollespil. men så... Øh, så de han havde, fundet på, at de havde fundet på et eller andet navn, hvor de skulle kalde den for et eller andet. Øh, Bulu Bulu. Ja, ikke? Kaldt på et eller andet navn. Så sker der så det, at øh, han han skal til USA. Det er måske fem år siden, eller sådan noget der. Han skal til USA, og i det at han lander i USA, så hiver, hiver sikkerhedsfolkene ham til side. Og rimelig groft sagde han, at det var meget grove ved ham, og hans kammerat blev sat til side også, og og blev skilt ad. Og han bliver sat ind i et lokal, og de afhører ham hele vejen igennem og siger, vi ja, ved jo, at du er terrorist. Det var meget grove ved ham. Og han sagde, det var et eller andet. Altså, det var sådan hele dagen. Altså, det var sådan meget lang tid han var der Og så til sidst fordi han blev ved med at sige, no, I come from Denmark, I don't know what you're saying, it's not, I'm not a terrorist. Ja. Yeah. Så so til sidst så sagde de, but we know that you have the bulubulu, that you, og så var han bare sådan, du ved, jamen det var en joke på Skype, hvor ved I det fra? Det er sådan, hvor, og det bekræfter det der med, at de må have, så må der være et eller andet sådan en keyword, fordi han er jo, hvad jeg kan forstå, en virkelig så meget fin fyr. Han har ikke haft noget sådan farligt, han er sådan nørdet nørdet sådan med matematikmarker. Øh, ja. Jeg tror ikke, at der har været noget farligt ved ham, at han har skulle overvåges på en eller anden måde, men jeg tænker, der må have været et keyword, der er gået igennem Skype, som så lige har slået en klokke, mm. som så har sagt, ham her, eh, mm. øh, gråzonen, du ved, jeg vil bare lige holde øje med ham. Og det synes jeg et eller andet sted, er okay jeg synes, det er okay. Jeg synes, at, jeg synes overhovedet ikke, det er okay. Ja, det kan jeg forstå, at du ikke synes. Men jeg, lad os nu sige, at det havde været legit, eller lad os sige, at det er legit, at der engang mellem er nogle folk, der kommer ind. Hvis det ind. var legit, så dem, der er legit, og dem, der rent faktisk gør ting, de bliver jo ikke fanget. De ved godt, at der skal end-to-end end kryptering til, og man ikke sidder og taler om den slags ting på Skype, som man kan kigge med på. De taler over krypterede tjenester, så man ender bare med at kriminalisere og mistænkeliggøre alle mulige almindelige mennesker. Tror du ikke, at der også er nogle dumme terrorister? Altså, som jo, ikke ja, ja. Terrorister er, er ret dumme tit, men det viser sig jo, at når man fanger terrorister, så er de ikke på grund af det her. Så er det på grund af rigtig almindelige, ikke krænkende politiarbejde øh, for det meste, der gør, at man opdager, at der sker noget, og man, er, man overvåger, man skygger, og man, man, har nogle idéer om, hvad der er, i stedet for bare at overvåge alle mennesker og sidde og kigge på deres det Så og masser af overvågning er forkert, men overvågning af... Øh, hvis man har en, øh, ja, ja, hvis man har øh, en, en reel mistanke imod folk, man tror vil begå terror, altså man får et tip, måske, man ser, ser ind i det, og siger, om du har du kommer også i den her. Øh, måske lad os bare sige det, der er kendt for sådan og så ser man på. Et eller andet, når du, du, vi følger lidt efter dig, og du går ind i en dronebutik, og du køber gødning lige pludselig, kan vi se, og der, der er meldt om et, et brag i din opgang på et tidspunkt, hvad må det være, og den slags ting. Altså, så er det da selvfølgelig fint nok at overvåge folk, man har sådan nogle konkrete mistanker imod, men bare at overvåge alle, det er at give køb på sådan noget meget almindeligt menneskeligt, og så ender vi bare nu ufattelig grimme steder. At kan, man, kan man, kan, kan man lave, kan man differentiere masseovervågning i, i men lad os sige, alle om alt? Det er jeg ikke for. Men lad os nu sige, det, det er det, det, man her. gør nu. Altså, man men lad os nu sige, at det er det her på, ned for de på, her specifikke keywords, for eksempel. At jeg, jeg, er sikker på, at man kan, når vi sidder og snakker, så, så, er jeg sikker på, at, at den kan, kan omformatere tale til, til ord eller andet. Man, man, kan ja, søge tekst på og så, et ja. andet. Ikke? Og der, jeg tænker, hvis, hvis man på den måde kan segmentere i det, og man så kan skille så lad os sige, ved du, hvad, du ved, tusind mennesker, er det en ud af tusind mennesker, der faktisk har en eller anden reel mistanke? Jeg er imod det også, det er jo stadigvæk overvågning bare, fordi det er en computer, der gør det. Altså, der er jo nogen, der sidder og kigger med i det, du laver, også private ting. Det er jeg bare lodret fuldstændig imod, også hvis det skulle vise sig, at man kunne stoppe terrorister med det, fordi så kan man jo bruge argumentet på alt. Øh, hvorfor skal vi ikke indføre... ANPG-kameraer. Øh, anpg, -kamera. ANPG -kamera, yeah. eller øh, sms'er i, i nakken på folk, eller sms'er i folks biler, eller aflytning i folks biler, eller aflytninger i folks huse, eller bare sådan lidt tilfældige rensninger her og der. Hvis man gik fra dør til dør i København og rensede folks hjem, du kunne finde masser af ulovligheder, du kunne finde hæler bare. Men det, du kunne sikkert ikke. også finde nogen, der var blevet kidnappet og holdt nede i en kælder, altså sådan Josef Fritzl-style, måske. Ja, jeg, jeg øh, men, synes, men det er bare ikke, spørgsmålet i. Jo, det er det samme fordi man bare kaster det store net ud uden at have mistanker. Og det kan godt være, at det virker i nogle tilfælde, hvilket det jeg påstår, at de næsten ikke gør. Men det Men er jo godt se, at nettet er, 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 er mindre, hvis det er, at, at det specifikke keyword er, øh, er, er et eller andet. Jeg har det her øh, børneporno, jeg gerne vil sælge, for eksempel. Mm. Det, det er rimelig specifikt. Hvis der er nogen, der har det, så synes jeg, det er okay, at politiet er orienteret om, at der måske er en, der går og tager billeder af små børn. Hvis de har en mistanke imod dig i forvejen, ja. Hvis det bare er, fordi de tænker, vi, vi ser bare, hvad du snakker om. Det kunne være, at du snakker om noget kriminelt. Så er det ikke noget, vi skal være for. Og det er pissefarligt ja, at, gå den, det at og på. gå den vej. Uh, man ved nærmest ikke, hvor det ender, når man giver staten, som ikke er en Altså, de er jo ikke bare sådan en stor, uh, fluffy, god størrelse. Man tænker, åh, oh, de gør altid det ja, rigtige, de passer ja, altid ja, på os. Det, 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 det behøver du ikke at overvise mig om. Det, øh, det, det er jeg med på. At og, og, og give de mennesker <laughs> den magt, bare se det fra den vinkel, det er farligt i sig selv. Øh, fordi på et eller andet tidspunkt, så, øh, så er det folk, der ikke kan lide øh, med, det, med det F, eller så er det folk, der øh, er imod, at man øh, går med mundbind. Så er det dem, man begynder at koncentrere sig om lige pludselig. Apropos øh, mundbind, øh, har du set en dame, der vi slet ikke kommenterede på, men der er mange, der har skrevet kommentarer om, at vi burde, burde bringe det op, hende uh, uh, Zoe Lee Bueller på 28 eller 29 gravid dame, Australien Åh oh, nej, Australien, jeg har set nogle ting Australian. fra Australien, det går ikke så godt der. Uh, gravid dame, der åh, uh, oh, nu skal jeg ikke, at kommer lyd på uh, Gravid dame, der uh, der har lavet en uh, Facebook-gruppe uh, eller event om at uh, sådan noget anti uh, anti-corona-noget Mm. Overskriften læser Extraordinary moment, pregnant mum is arrested in Hinkost in <laughs> Okay, den, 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 den dør lidt. <laughs> Ekstraordinært øjeblik en ø, gravid mor er arresteret og ø, lagt i håndjern foran hendes to børn over en Facebook post omkring lockdown. Ja, Æ, ja Hun vil gerne organisere en protest i ø, Ballarat i Victoria, Staten så ja. hun er blevet arresteret for det. Hvad øh, Ja. Jeg har set ting fra Australien, nu er jeg ikke ekspert på australske forhold, men jeg så blandt andet, at uh, Avi uh, Yemini, han er sådan en, han er Australier af, jeg tror han er israelsk oprindelse. Mm. altså han er, sådan, han er en brun Gud. Uh, hvis man så ham på gaden her, og man at du er fra Mellemøsten et eller et andet sted, hvilket han jo så også er. Men han laver, <laughs> han laver noget, uh, bare et, et, et specielt sted i Mellemøsten. Han laver en del journalistik, uh, sådan magtkritisk journalistik, altså går rundt med en kamera og snakker mm. om folk. Han blev også uh, anholdt til sådan en, uh, en demonstration, sådan en anti uh, maske demonstration Tilsyneladende ikke for noget som helst. Han fik bare at vide, at du, du, du bør ikke være her. Derfor uh, anholder vi dig, så blev der peget på ham, blev han lagt ned og så blev han øh, mulet væk. Australierne er, de er sådan, øh, den sydlige halvkugle svar på svenskerne nærmest. De er meget, meget autoritære og autoritetstro. Og vi har jo sådan et indtryk af Australien, at ah, de er sådan nogle hyggelige mennesker, der øh, har sådan lidt samme humor som os, og man kan grille med dem og drikke nogle øl, og det er alt sammen fedt. Men de har sådan åbenbart en eller anden tendens til, at de er ufattelig øh, tro imod styret og imod fællesskabet fordi der sker ting i Australien, da, som vi nærmest ikke kunne forestille os derhjemme. Folk får sådan en hjemmebesøg. Hvis man er på sådan en liste, hvor de er lidt bange for, at man kunne gøre noget corona-farligt, så kører sådan politiet Nej, rundt, godt, ligesom. og, og, og kigger ja. til en og lige, at ah, vi skal lige tjekke op på dig. Det ja. kunne være, at du lavede noget farligt. Ja. Øh, og sådan et besøg fik uh, ham her, Avi, også, ja. fordi at nu var han på en eller anden liste, hvor politiet skulle ud og, og lige holde lidt snor i ham. Øh, så Australien er et sindssygt land i forhold til det, øh, og kunne ligesom. Øh, Storbritannien, øh, så altså England, godt inden et meget, meget totalitært sted, hvis det ikke allerede er sådan delvist endt et totalitært sted. Og det, det, det kan, jeg ved ikke, om der er nogen sammenhæng med det. Altså, jeg synes, nogle engelsktalende lande, altså øh, Storbritannien og Australien, de, de har sådan lidt samme kulturoprindelser og sådan nogle ting. Ja, øh, langt tilbage i hvert fald. Ja, langt tilbage. Men det er ligesom om, at de er lidt mere tændt på at indføre et øh, en diktaturstat end så mange andre steder er. Øh, og der er ikke så meget pushback i forhold til det. Så mange andre steder, jeg vil da sige det, jeg, jeg, jeg tror, at jeg, jeg kan nævne markant flere steder, der har diktaturagtige uh, ja, forhold. Ja, ja, ja. ja, ja. I, i, men, men nu taler jeg om den vestlige verden. Jeg ved godt, at, uh, at bag uh, det tidligere jerntæp og sådan noget, der jeg er... Altså, Ud af de top, top 10 uh, mindst uh, diktatoriske lande, der er de på toppen over de mindst, Det kunne godt se, men altså i vores vestlige svære af, af steder, vi tænker, der er frihedsrettigheder og, og den slags ting, der er det ligesom om, at de, de er mest glade for det. Ja, ja, det ved jeg godt, de er ikke Nordkorea, de er ikke Kuba, de er heller ikke Hvide Rusland, eller bare Rusland, der sker jeg også der. Så bliver man smidt ud <laughs> ja, stort af set resten højhus, af, verden, men, hvis men man, ja, jeg forstår øh... godt, hvad du mener. Der er, der er nogle flere øh, tendenser, der kan være farlige, og kan gå i en farlig retning i hvert fald. Ja. Øhm, nå, men i hvert fald, øh, hende dame der, hun er øh, jeg arresteret for at have lavet et øh, event på øh, Facebook. Jeg synes, det er meget interessant, at, øh, at det, kan, det kan gå så vidt. Men, så det er velfærdsstaten, der er gået helt amok. Altså, den har bare lige skruet op på 11. For alles bedste, selvfølgelig. Det er. her øh, eller har jeg. Øh, øh, ja, hun vil have en øh, undskyldning fra øh, for deres. Øh, hvad hedder det, premierminister? Ja, det får æm, hun nok ikke. Nej, det får hun nok ikke. Hun er også blevet bandet af Facebook, jo. <laughs> Så altså, nu har Facebook hun... været ude af altså sig selv. Det, det er jo ikke den øh, australske regering, der har noget at gøre med, hvem bliver bandet fra Facebook, som sådan. Ja, jeg tror, det er fordi, at. Øh, der er en eller anden, jeg har ikke læst helt op på det, så nu nu, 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 nu finder vi nu, bare på nogle nyheder. Nu finder jeg bare, nej, men jeg, jeg fortæller det lidt bredt, uden at gå for meget i detaljen, for jeg kender ikke detaljen. Men der er noget om, at, at Australien øh, vil kriminalisere nyheder, eller sådan et eller andet, på, øh, på sociale medier. Der er sådan et eller andet med, at, øh, der er et eller andet lidt specielt, jeg skal lige kigge Altså lidt som, lige. hvis man ikke er et stort anerkendt nyhedsnetværk, så er det ikke så godt at lave nyheder. Altså borgerjournalistik er ikke så godt, eller hvad? Et eller andet den stil. Så, ja. Og det var så, så bredt, jeg kunne fortælle om det. <laughs> <laughs> altså, det er det, det konsekvensen af ikke at have et internet. Øhm, men øh, hun har også lavet et uh, digt øvrigt, som jeg synes. Øh, hun er sådan lidt en dame, men det behøver vi ikke. Jeg godt. tror, modstanden kommer fra lidt gakkede mennesker. Vi skal ikke forvente, at modstanden imod systemet kommer fra bedste altså, nej. Det, det, det kommer nej, ikke nej, til nej, at ske. Nej nej, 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 men altså. Så skud ud til lidt gakkede mennesker. Skud ud. Bang, bang. Øh, hvad, hvad har vi ellers, æh, Lars Krimi? Så har vi selvfølgelig... Æh, altså, vi mangler sgu da et nyt parti i æh, Danmark. Der er ikke der er nok partier i er Danmark. Der der er overhovedet ikke nok partier. Skal vi, skal vi ikke have nogle flere sådan lidt... Øh, nogle grønne nogle måske? Jo, jeg synes, at alle partierne er meget, meget anti-grønne. Ja, folk også. hader miljøet, og de elsker benzinbiler og ja. hader elbiler og sådan noget. Vi skal have noget et grønt parti mere. Ja, det mangler da 100%. Jeg kan ikke engang finde den fucking artikel. Jeg har så mange øh, lortartikler her. Men øhm, ja. Men er det vores ven, sekander, Er vi over i ham? Vores øh, ven, der gerne ville have givet kvinder. Hvad var det 10 fridage om året? Fordi at kvinder nogle gange har menstruation og smerter i den forbindelse. Så kunne han godt tænke sig, at det blev lov, at de havde lige ekstra 10 fridage. Ja, jeg kan det er ham. Ja, det er, det er den samme sikanter af alle sikanterne, der er inde i... Øh, alle de i Folketinget, I, der er. i Folketinget, ja. Øh, ja, de har annonceret deres nye parti. Øh, det bliver spændende at se, øh, du ved, hvad, hvad der sker med Alternativ 2, men altså... Det øh, de sm de smelter ned, det er min forudsigelse. Et er sikkert Uffe, han, øh, <laughs> han står lidt i baggrunden og, og kigger. Han, han, han er ikke så fremtrædende i det her. Jeg havde tænkt, du ved, det er jo meget sjovt at få nogle af de her nye partier ind til en snak herinde. jeg tænkte også, jeg tror simpelthen ikke, at... Øh, jeg tror simpelthen ikke, Uffe har noget at sige til det. Jeg tror, han er der bare sådan... Nå, men, du men, men nu har jeg ikke engang fulgt så meget med i det her gag, men Uffe er med i de frie grønne. Det er korrekt. I hvilken kapacitet? Hvad, er han næstformand, eller? Jeg tror ikke, han var næstformand. Jeg tror bare, han var. han var bare, han var bare med, med i det. Okay. Så, så Sekender er, er formand, og Uffe er med. Jeg kan sige... jeg, jeg prøver at høre. Jeg, jeg havde min artikel, nu er min artikel blevet væk. Okay. Øh, men, øh, men jeg er ret sikker på, at han bare var sådan en... Øh han var bare i det, Men det kan være så fejl. Det kan man skrive en kommentar under og husk at like videoen. Og gå ind på vores sponsor. Ja, gå ind på vores sponsor. Ytlingspligt.com dig af. Eller patreon.com koster dig Kæft, der er mange gode ting. Der er mange urls, vi har styr på. Men det er sjovt, at der nu der er mange der synes de skal lave et nyt parti nu alle der ikke lige ah, uh, er med i uh, i det parti de var før og så tænker de jeg kan godt lide at være politiker mm. og hæve en høj løn og sådan noget skal jeg ikke blive politisk iværksætter hvilket det ikke er iværksætter der er overhovedet ikke iværksætter det er, det er, man leger med andre menneskers penge og man skaber ikke noget af egentlig værdi der er æm... ikke nogen iværksætter der får gratis penge af staten det kan jeg helt sikkert sige ikke en krone I... ja der er sådan noget iværksætter og sådan noget ikke men det er jo ikke det, det. Det, det er sådan noget, Det var meget, meget specifikt til meget, meget store virksomheder ja, altså altså at, det, jeg har været iværksætter i fucking øh, 12 år. Ja. Det er pissesvært. Altså det er seriøst. En af mine kammerater, han skulle søge nogle penge hos undervisningsministeriet. Det var bare fucking lort på lavkage Ja, hvis du står i forvejen, så kan du måske øh, så kan du, du søge nogle penge. Ja, øh, altså, så kan du, så kan du, ja lige præcis så kan du så kan du male det. Men det er pisse svært at få penge ud af noget som helst. Du kan få Hø penge ud af systemet, hvis du læser øh, på uddannelse samtidig med, at du er iværksætter. Ja, det er det tætteste, vi kommer på en eller anden form for Boom. iværksætterstøtte. Øhm, Nå, no. jamen altså... Øh, ja. og, og jeg har ikke set en deres ny, partiprogram, men jeg er jo sikker på, at jeg kan sidde og gætte det nu. Det er mere miljø, højere skatter, mere gag, øh, ting, der ikke er konkretiseret. Øh, ting, der... Øh, hvis man sådan... Øh, ved lidt om, hvordan øh, det hele ender og sådan noget, så ved man, at det de vil, det er nok bare super skadeligt for samfundet. De vil have mindre kapitalisme, højere skatter, mere politik, øh, mere wokeness, mere LGTB, flere kvoter. ja, det er jeg altså, skulle vogn. du havde det er det partiprogram. vi er på. Jeg, jeg, har ikke læst et ord af deres partiprogram, men jeg ved bare, at det er sådan. Jeg vil... Skal vi ved et eller andet? spiser min flexfit kasket. Jamen, jeg, hvis jeg det ikke er, er Jeg er jo enig med dig. <laughs> altså, det vil være et dårligt vedmål at indgå i. Ja, det er også være, at de viser sig at være totalt sådan nogle klassiske liberalister, der sidder og, øh, og hiver sig i fjederen ja, til, øh, han, der, til han er, han Burke har og, det til, Adam siger, Smith, at, øh, men jeg tvivler altså bare rigtig meget på det. Sikander, han vil hellere have, at nu er det 10 fridage til mænd, så de har lidt tid til at onanere i fred. Ja. Øh, fordi at, øh, du ved, ellers så kan man blive knæven. Hvis ikke okay. der lige kommer en lille udløsning, en sjældent gang imellem, sjældent ens, gang, bare, gang bare 10 om. gange om året, så, <laughs> så, så kan man ja. godt gå ind og blive knæven. Og Sikander, han er der for mændenes skyld. Øh, det håber jeg. Ja, det er, øh, tror jeg ikke. Øh, altså, ej, jeg skulle ikke så have for helvede meget mere. Altså, partiet er ligeglad med milliardudgift. Vi har en million grønne biler i 2030. Så jeg bare for en good øh, øh, luck, vi, vi, vi kunne lige vende det her, elbils øh, den her elbilsmissære, der kører nu jeg har mm. ikke læst så meget om den det er jo bare temaet for øh, vores øh, afsnit i dag det er at vi ikke sådan ved noget fuldstændig vanvittigt konkret om det vi snakker om men Æ, vi, vi ved, ved nok vi ved sindssygt meget vi altså, ved nok øh, øh, til ja, at vi kunne sige sig noget vil sig, vi, vi har vidst rimelig meget om øh, om, øh, om rimelig lidt og det er også godt vi nok. ved nok til at kunne sige noget principielt om det altså at politikerne vil sidde og spille med samfundet, som om vi var skakbrikker, sidder og bestemmer, hvilke slags biler vi må Hør, køre den, i. Det er den regering er. Ja, altså, den, er det er det, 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 den bliver. Altså, den er måske ikke nødvendigvis sådan <laughs> til at starte med, hvis den er sådan totalt minarkistisk. Øh, så, som så den kan man jo ikke er. <laughs> det er, og så den ikke er ret længe, hvis den så endelig er det, fordi de får smag ja. for det, de er sataner. Øhm, men de vil så sidde og bestemme, hvilke slags biler vi skal køre i, helt uagtet, at det nok ikke kan lade sig gøre i virkeligheden. Altså, øhm, det bliver for dyrt. Øhm, det kommer ikke til at besvare noget CO2, fordi man skal også producere batterierne til de her satans elbiler. Øhm, og, øhm, og alle de der mærkelige jordarter og giftige ting, der skal puttes i batterierne. Og børn, der leger øhm, med, med batteriproduktion i den tredje verden og sådan noget. Hvis man sådan regner det hele sammen, så er det ikke så grønt, som man forestiller sig. Men, men gør man... Gør man det mest effektive for at få elbiler frem i Venetien? I Nej, det gør man ikke, fordi det gjorde man jo for... Er det ved at være fem år siden eller ja, sådan noget? Syv år siden. Så hvor, man, så var hvor, hvor der ikke var afgifter præcis. på elbiler. Ja. Hvor Tesla faktisk var noget af det mest solgte i Danmark, fordi den var pisse billig, fordi der ikke var den her uhyrelige... Øh, brændbeskatning på. Lige indtil, at Danmarks <laughs> Liberales øh, parti, Venstres formand, gik ud og sagde, ja, elbiler, det er jo bare alligevel for de rige oppe i Nordsjælland, de, kan ja. bare, de har råd til at, øh, at betale deres afgifter. Og hvad skete der dagen efter, man pålagde elbiler afgift? afgifter? Man købte biler. dem. Ja, selvfølgelig gør man det, fordi elbiler er en inferiør bil til mange ting. Det er også en udmærket bil til andre ting. Det er rimelig dårligt hvis du skal køre til Aalborg for eksempel. Det hvis man skal noget. køre til Aalborg, og man ikke gider at sidde og planlægge sin rute sådan som om øh, man skal køre til ladestation til ladestation som om man hopper sådan jorden er giftig øh, over <laughs> øerne og sådan noget. Øh, så er det ikke en særlig god bil og øh, elbiler kan ikke konkurrere på markedsvilkår med almindelige biler nu. Ikke nu, ikke nu. Nej, lad, lad os... Men det er, er jo også, man kan sige, deres regel er jo, altså deres, deres tanke er jo også kun, altså det skal jo, det er jo, først, det er jo først en million grønne biler i 2030, og deres øh, definition af grønne biler, hvis det ikke at det skal være el. Det el, må også el. godt være hybrid, og... Øh, så jeg tror jeg, der er sådan lidt blandet ting. Øh, men, øh, men øh, ja, Sine Munk, SF's klimaoverfører, har blandt andet sagt, der er ikke nogen vej udenom Danmark. skal have en million grønne biler på vejen i 2030. Og jeg synes bare, det er sjovt, at man kan sådan... Kongen, øh, ja, jeg er kongen! Jeg bestemmer! bestemmer øh, jeg, øh, One million cars on the roads. One million cars. Yeah. Uh, <laughs> <laughs> also, million cars. It's yeah, yeah. mal. Ma also, the so, males so, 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 Det har jeg bestemt. Nå, men hvordan skal det ske? Jamen det har jeg bestemt. Ja, jeg vil bare have, at i virkeligheden retter sig ja. efter mine uh, sindssyge ønsker om den. Så ved det eller ej, så må vi jo gennemtvinge det. Hvad er det, det der? Nu, vi er jo en mandepodcast. Vi kan godt lave den her joke, hvad er det, man plejer at sige den der. Uh, hvad, hvad, hvad er det, kvinder vil have? Uh, det ved vi ikke. Hvornår vi vil have det, det ved vi ikke. Uh, nej, jeg kan godt se det. Jeg kender men, det godt det meme der, hvor uh, står råber. Ja. Uh, men uh, sin, sin munk for helvede. altså. Uh, ja. Sæt, okay. Hvad skal så, der så, så ske? Altså. Sæt afgiften ned til 0 på alle el- og hybridbiler. Mm -hmm. Jeg vil være for at Afgiften skal sættes ned på alt Men, men hvis bare sætter det ned på nogle ting Det er da fint nok Så er det Betaler man ikke afgift på det, men det kommer jo aldrig nogensinde på tale. Fjern topskatten, så kommer alle de indfrøste penge ud til ja, samfundet, måske og så det. køber alle folk deres uh, ting og sager, og så kommer økonomien til at køre rundt, og så er der lige pludselig en masse... Der uh, bliver ja, produceret mere, i hvert fald biler. folk gider at arbejde mere, de mest produktive gider at arbejde mere, hvis topskatten bliver fjernet. Men altså, vil man ja, bruge de løsninger udsager. til at, at gøre det her? Nej, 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 nej. nej. 1,2 millioner elbiler på vejene. Det, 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 det er enhedslæsten, mig, Villassen er langt fra imponeret af kommissionsrapporten. Så 1 million <laughs> er ikke nok til hende. Hun vil 200.000 mere. Hun er top og Ja, så vil jeg have en milliard elbiler på vejen. Det hele Danmark skal bare... Man skal overhovedet ikke kunne se noget som helst ah, plet ja, det er, af jord. Jeg, der, skal der skal bare være elbiler over det hele. Ja. Øh, men nej, man vil ikke bruge de, de ikke krænkende midler til at fremme grøn energi. Man vil, man, vil, man vil, måske, jeg kunne forestille mig i større omfang, at man kommer til at give tilskud til elbiler. Ja. Fordi man vil gerne have pengene ind og runde Christiansborg. Oh, yes. Så bare sige, at ah, nu lægger vi ikke afgifter på, nu må I selv uh, styre det. Det kommer ikke til at ske, men de vil nok godt bare give sådan elbils tilskud. Så kan man hæve skatten lidt, ja. og så kan man give elbils tilskud for de penge, man så får ind. Hvor herre bevares. Hvor herre bevares. bevares. Hunde, hovedet, hængerøv, socialdemokrater. Ja, og det der er været, Meget værre. Enhedslisten stemmer Og ja. okay. øhm, nå, hvad fanden har vi Nå jeg er for helvede Jeg har jo en ting Jeg ved ikke om du, øh, du Altså sover længe Og sådan noget Så det kan jo være at Du ikke har set den her Jeg kan godt se en ting øh, Og du kan godt se en ting Men den her den kom nemlig Kort før vi skulle øh, mødes i dag Peter Madsen har erkendt Han slog Kim Wall Øj, Det så jeg godt ja. der er Det er lidt, sådan et af 20 timers øh, Telefoninterview øh, Der er optaget Uden Peter Madsens vidne Nå. Det ved jeg ikke helt. Men så har de så fået... Er reglen ikke også for journalister, synes jeg, jeg har hørt noget om, at det skal bare være den ene jo jo. af parterne? Jeg må godt det ringe det. til dig og, øh, og snakke om vind og vejr, ja, ja. og så optage det og udgive ja, det. Men jeg, det må ikke ringe, jeg må ikke ringe til dig og snakke om dit seksuelle liv og så udgive det. det er, fordi, jeg mener, journalister må jo gerne ringe til deres... Nå, okay, men i hvert fald... Men når man snakker med en journalist, skal man nok forvente, at... Man bliver optaget, specielt når man sidder er og erkender et drab, som man gør indirekte ikke. Det er sådan, journalisten, som jeg læste artiklen, det er ham, der sidder og, øh, og siger sådan, nah, men så, og så slog det klik, og så slog det hende ihjel, og så siger han ja. Mm. Øh, så nu har han så erkendt det, jeg altså, har erkendt det, vi alle sammen vidste. Øh, så det er da, jeg ved ikke om det er interessant, det er måske interessant på sådan en sladderagtig måde. Alle vidste jo, at han havde gjort det, men det er da måske interessant nok at få sådan et indblik i, hvad der måske motiverede ham, og hvordan han så forklarer det, øh, og hvordan han egentlig gør det til en sag om sig selv, og ikke så meget til en sag om, at han havde dræbt et andet menneske. Altså. Jeg synes bare, det er spændende, fordi vi hører jo ikke så meget om ham. Altså, det sådan, når, Nej. folk, de her, når først de her øh, morderer er blevet sat i fængsel, jamen, mm. så er det spændende. De er jo fandme lidt ud af spotlight. Øhm, ja, heldigvis. Han ja, ja, heldigvis, men det er jo en interessant... Altså, jeg vil kan du huske den der, altså, med gode gamle... Du ved... P gode gamle Lundin. Ja, at øh, jeg synes, det der, jeg kan huske, det kom, øh, jeg kan ikke huske, det måske var TV Danmark 2, eller sådan noget, der lavede den der dokumentar om, øh, om ham, hvor han havde malet sig. Ja. Jeg synes, det var sygt spændende. Altså, jeg synes, det var sygt spændende at finde ud af, hvad det var, der foregik, fordi jeg havde bare hørt sådan nogle rygter, sådan, jeg prøver også 10 år, så det var ikke, fordi jeg var sådan mest... Øh, men øh, jeg synes, det var mega spændende, ja. at, øh, det er jo spændende. Altså, jeg, øh, høre, tænk. hvad fanden folk har at sige, fordi at det er jo ikke, jeg vil ikke have, at han skal have taletid, fordi han er jo tydeligvis øh, en, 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 en skidt fyr, når man vælger at slå en, øh, uskyldige uh, damiel, men det og er... Hendes børn. Nå, det Nå, uh, ja, er. Uh, Kim Wall. Okay, ja. det var ikke uh, Lund Lenovich. Nej, Nej. Men. Um, yeah. det, jeg ja, det Jeg synes, det er interessant det. at få indblik i en morders psyke, fordi ja. han var jo, han er åbenbart uh, super karakterafvigende og mm. uh, pervers, som man siger. Altså, ja. han har en, en afvigende seksualitet og den slags ting. Interessant at, at vide noget om og få lidt indblik i, så jeg synes at det er helt inden for skiven, at man laver noget journalistisk på det. Mm -hmm. øh, det synes jeg er glimrende. Hvad der også er glimrende, det er vores patreon.com og Der kan man støtte podcasten med øh, helt ned til 35 kroner. Og der laver vi øh, Shooting the Shit. Det kommer vi også til at optage et lige et om øjeblik, hvor vi fortsætter samtalen efter podcasten er slut. Og så ser vi alt det, som ikke må være på YouTube. Og det kunne blandt andet være... og det er Så det bliver skide godt, Lars. Hvad helvede. Så øh, tak fordi I har lyttet med. I denne omgang, og eh, Lars, vi ses i næste uge. Det gør vi. Ugen mm. plus ytringspligt, Og det holdt jo nok en uge. Og, og hvad var det, du sagde at din ø, arbejdsdag <laughs> om fredagen, <laughs> Hvordan var det den uge? <laughs> altså, jeg er jo ø, <laughs> virkelig, virkelig. Ø... <laughs> Velkommen til Unsummoned Podcast. Jeg hedder Alexander Valør. Og i dag, der ø, der har jeg lavet et, et lille, et lille særsnit. Der handler om syv bøger, der har været med til at forme mit liv. Altså, syv bøger, der jeg vil sige, siden jeg har været omkring 16-17 år, havde været meget, meget haft lovgivning. Et, fordi den nok ikke helt harmonerer med det, de kalder seksuallivets realiteter. Altså den måde, som almindelige mennesker nogle gange har sex på, uden det er voldtægt. Og to, fordi det ikke rigtig kommer til at gøre nogen forskel ude i retterne, når de skal sidde og dømme de her sager. Fordi man stadigvæk...